Jeg har skrevet 2 taler. Bare. En er grøn, og en er gul, og du kan selv vælge, hvad for en det skal være. Den ene er grøn, den anden er gul. Den grønne er det interessant valg, må man sige. Og det er en slags sandhedstale. Og jeg har valgt at kalde den, når far skulle i bad. Ulrik Thomsen er en af de mest hæderkronede danske skuespillere i nyere tid. Fra gennembruddet i Thomas Vinterbergs banebrydende Festen, over Per Flys hjerteskærende Arven. Jeg indtræder som ny direktør i overensstemmelse med familiens ønske. Til den succesfulde crowdpleaser sommeren 92, som sikrede Thomsen karrierens 4. Robert-statuette. Og min mor, hun havde et kæmpe stort korset. Men efter at have brilleret foran kameraet i årevis, forsøger Thomsen nu, for første gang, at finde sig godt til rette i instruktørstolen. Faktisk har Thomsen både instrueret og skrevet en embryo, som vises på dette års Copenhagen Pics. En visuelt raffineret og eksistentiel kærlighedshistorie om gangsteren Sean, der forelsker sig i en smuk junkie. 2 triste skæbner med adskillige skeletter i skabet, som forsøger at fumle sig mod lyset. It's always about love. Even if it's not, it still is. And when you find that soulmate, you always know. You always know. Og vi mødte forleden Ulrik Thomsen for at diskutere hans ejendommelige instruktørdebut. Jeg havde sådan en idé om, at jeg ville prøve at lade min, hvad skal man sige, min uerfarenhed prøve ligesom at være en eller anden form for plus, ikke? Og så prøve at lave noget, der var lidt anderledes eller sådan. Og det er jo altid et ikke problem, men i hvert fald udfordrende, ikke? Altså jeg synes kunst, synes film er sjov, hvis det også udfordrer en selv en lille smule, ikke? Altså man har noget erfaring, selvfølgelig, det har jeg haft. Jeg har lavet film i 20 år snart, ikke? Og så siger man, nu prøver jeg sgu. Men du taler om det her med erfaring, og så selvfølgelig, det er jo din spillefilmsdebut, og det er jo din debut også som manuskriptforfatter. Bliver det sådan lidt, jeg ved ikke om angstprovokerende et stærkt ord, men så lige pludselig skulle udstille sig selv på en ny måde med som forfatter og instruktør, at have sin film derude, og den konkurrerer med andre film, og den er på en filmfestival. Er det spændende eller intens, nervepirrende, hvordan? Altså det er, jeg vil ikke sige, det er nervepirrende, og det er spændende på et eller andet intellektuelt plan, ikke? Problemet med film er jo, medmindre du bare har så mange penge og så meget tid, at du kan gøre, hvad du vil, ikke? Så er det jo begrænset, budget begrænser det, og tiden begrænser det, ikke? Og efterproduktion begrænser det. Så man starter jo typisk ved Himalaya, du ved, en mand står og spejder. Der er der ikke penge til, ikke? Nå, han sidder på en strand, ikke? Eller han sidder med en udsigt. Og pludselig er der et andet billede, en anden farvelade, om man vil, ikke? Og når man skriver til en eller anden skuespiller, så sidder jeg og tænker på mig selv i det her, du ved, ikke? Og pludselig er det en anden, der har en anden, du ved. Så pludselig får det hele sådan et liv, der begynder at tage dig sådan i kraven, ikke? Og føre dig med, ikke? Og det er så måske det, der er mest angstprovokerende, ikke? Og så mødte jeg jo, som jeg har talt om nogle gange før, fordi folk har spurgt, har læst det et sted. Jeg mødte det, som var meget sjovt, som jeg faktisk, jeg følte grinet lidt af, men også, man bør tage alvorligt, ikke? Jeg mødte Lars Trier på et tidspunkt, det er ude ved sin trope, som himlede med sine øjne og sagde, skal du nu også til at lave film? Og så sagde jeg, ja, du ved. Og man havde et godt råd, så siger han, ja, siger han, så lad være at lytte til nogen. Og så gik han til mig, ikke? Og hvad hedder det? Og så sagde han, det kan man sagtens sige, når man er Lars von Trier, ikke? Men mod slutningen, så jeg forstod faktisk, hvad han mente i virkeligheden, ikke? At det ikke bare var for sjov, at hvis man stiller sig op og pludselig vil instruere og skrive og være en eller anden form for skulptør, hvis man kalder det, ikke? Hvor udtrykket er en film, så må man også stå ved det, man har tænkt, og man må holde fast i sin meninger og sine ambitioner og sine intentioner også, ikke? Og film skal heller ikke behage alle mennesker. Så det bliver sjældent gode af i hvert fald. Ja, og hvis du egentlig forsøger at gøre det, så tror jeg bare, at du i den grad skyder dig selv i foden. Fordi ja. det kan man ikke. Nej. Og det er jo klart, det er jo ikke en film, som altså, ikke stort, det er jo en tilstand. Det er også en svær type dramatik, ikke? Fordi det er folk, der er i en tilstand, ikke? Og så er der sådan en lidt højdragende i forhold til, hvad skal man sige, psykologien i den, ikke? Så er samtidig der en meget moralsk historie, ikke? Om at vold avler vold, og hvis du ikke har det rigtige fundament i livet, ikke? Så de redskaber, man tyrer til, er nok det, man selv er blevet udsat for. What are you doing with this girl? Following her around, huh? She's an addict. Do you have a little something for me?
brush you off, those fucking drugs. Well, I don't give a fuck about fucking lie. Men når jeg taler med folk efterfølgende, ikke, så er de sådan, de betaler om den, og de har sådan fået en oplevelse ved den, ikke? Og de har nogle tanker omkring det, ikke? Og så siger, og andet skal den jo, en film jo i virkeligheden, ikke? Altså, ja, der ser mange film, hvor folk, det første de siger, det er, hvorfor skal jeg have en kop kaffe eller hvad andet, ikke? Men at de sådan spørger ind til den, og det er jo det, i princippet kunst skal jo, i min optik i hvert fald, det er jo, at den, selve værket i sig selv er jo ikke, gud, det er vigtigt, men som færdigt produkt, synes jeg ikke, at det skal være. Det skal ligesom være en katalysator til, at vi for eksempel sidder her og taler om et eller andet. Ikke? Ja. Men folk bruger jo film forskelligt. Ikke? Altså, nogen vil bare underholdes. Nogen vil, vi sad lige og snakke om Dr. Strange, ikke? Som jo er en helt anden type. Og det filmer, og det elsker folk. Nogle elsker folk. Nogle gider ikke sidde og se på nogen, der ikke taler sammen næsten i halvanden time. Ikke? Altså, men det, at alt bliver forklaret op på ladet, ikke? At man, så bliver det bare ligesom, at man betragter en eller anden. Siger, nå ja, og så har han det sådan, og så har han det sådan. Nå ja, det kan jeg godt se. Men det har den bedste effekt, hvis publikum er lige så, hvad skal man sige, forvirret over det, der sker på en anden måde. Altså, og det er en balance selvfølgelig, for det, hvor det tipper over, det er, hvor man så bare også står af på det. Ikke? Mm. Tænker, hvad fanden? Jeg forstår ikke en skid af det, ikke altså. Men jeg vil lige høre, fordi du siger det her med, at Lars von Trier, der selvfølgelig siger, at du skal ikke lytte til nogen, men jeg tænker stadigvæk, og du har arbejdet selvfølgelig sammen med rigtig mange store filmmager. Har der været nogen af dem, du sådan har skilet lidt til, eller? Altså, ubevidst har der nok været nogen. Altså, der er jo typer af film, jeg kan lide bedre end andre, ikke? Hvad er det for eksempel? Jamen, altså, der er jo en sådan fransk instruktør, Lars Triers film, for nu vi taler lige om ham, kan jeg vældig godt lide, ikke? Og en, der hedder Kasper Noé, som er en fransk instruktør. Ham har han tyvet faktisk, han er fantastisk, ja. Ja, og der er også en vis kompromisløshed i hans film, ikke? Terrence Malick, ja. For eksempel, det type af film, ikke? Som også laver nogle mærkelige krumspring gange imellem og sådan ting. Altså, det er jo. Men har jeg sat mig ned og kigget på Thin Red Line? Nej, det har jeg ikke. Altså, men har sin smag. Altså, den her film er et udtryk for min smag i forhold til en eller anden historie, ikke? Men titlen In Embryo, er det sådan, er der også lidt meta i det? Det er sådan din instruktørkarriere, der sådan lidt af udvikling, ikke? Det sådan, du udvikler dig under filmen, ikke? Altså, det kan man jo sige, ikke? Altså, In Embryo er jo et embryo. Ja. Altså, men In Embryo betyder, hvis man oversætter det fra en ordbog, så betyder det at a rudimentary stage with a potential for further development. Altså, det er lige præcis det punkt, hvor noget bliver til en abort, og hvor noget bliver til et menneske, ikke? Altså, så, og det repræsenterer jo så de her mennesker, som er på det her ståsted, ikke? Hvor de er klar til at gå den ene eller anden vej. Ikke? Ja. Og så er der sådan nogle pointe i, at hvis det her embryo ikke har været at blive podet forkert fra starten, ikke? Så er risikoen for, at ting der går galt, ikke? Større. Ja. Og også, jamen, der er jo et potentiale i, hvad skal man sige, i mennesket. Ikke? Det er også der er jo mange temaer i den her film, ikke? Altså, og det er jo smukt, det her menneske, ikke? Og mennesket har et stort potentiale, ikke? Og der skal så lidt til at slå det i stykker, ikke? Ja. Og når det først er slået i stykker, så er det altså svært at rette op på igen, ikke? In Embryo bliver vist den 8. november kl. 21:15 i Gloria, og Ulrik Thomsen dukker i øvrigt op til visningen.